Og efter at male er det den sidste profil i sit portræt. Så er vi klar. Ja, vi er jo blevet sat på en vis prøve, må vi sige indtil videre, for at sætte de bedste emner ud til at vinde Danish Only-præmien på 300 kroner. Og det nærmer sig en afgørelse på kostymerne. Også heroppe i dommervognen. Og så 3 heroppe. Vi er ved at nærme os hinanden om de bedste 2 emner, som vi er ved at votere op. Og det har været et vældig svært valg mellem mange af de deltagere her. Nul her i hovedspringningen for Amalie Christensen med Paxton Næste. Så skal vi til omspring. Ja, bedst indtil videre er 35,3 og 40,2 inden for fri omspring. Ja, vi ved, hvad det var for Amalie Christensen og den sidste herefter, Ophelia Kingsford Terkelsen. Der er jo særlig præmie til førstepladsen, centerridekonkurrencen også, udover procent til nummer 1 og nummer 2. Og det blev til en fejlfri runde her.